Det er bare mig. Det er lige nu, at det er den sorte Corvette, der holder på den anden side af skuret der. Man tror faktisk, at det er skattevist. Ja, det er det ikke. Der er ingen regning. Vi gik. Ja. Hej. Jeg skal da lige filme lidt. Ja. Okay. Og jeg har fået nyt legetøj. Det er lige så stor brugbas. Det er det også, kan man sige. Så prøver vi sgu lige at vippe kameraet her. I kan bare komme over og kigge, hvis I vil. Du kan se det hele her. Det er meget gode billeder, den laver. Ja, det er rigtig godt. Det er 4K, jo. Ja, så styrer du den bare med den her controller, så kan du se direkte på skærmen. Kan du se? Havnen derovre. Og så skal jeg ikke ind i den mast derovre. Det ville være lidt ærgerligt. Selvom den har sensorer, så tør jeg næsten ikke tage chancen. Sådan der. Så kan du se. Så jeg kan se nøjagtigt, hvordan den ser. Hvor længe kan den egentlig flyve? Den her, omkring 20 minutter. Så det er ikke så voldsomt. Er det ikke? Nej. Jeg har nogen, der kan flyve 40. Det er helt utroligt. Og det er det her, man ikke gider du. Det er altså det der med stregerne der, det er steder, hvor det er overbelyst. Ja. Så skulle min Corvette, den skulle gerne holde lige ind. Hvis den ikke gør, så bliver jeg lidt irriteret. Så skal du lidt højere op og kigge. Skal jeg lige op her, kan se det? Der er en stor smadrekasse af en Chevrolet, der er parkeret lige ved siden af. Ja. Det er en. Hvis den holder der. Lige der bagved. Ja. Det var lidt irriterende. Altså, jeg kan bare flytte den jo. Nå, jeg må hellere flyve tilbage. Jeg har prøvet et forsøg. Jeg har prøvet at lave sådan en motorblog, hvor jeg har filmet lige fra jeg kørte ud indkørslen derhjemme ja. Til hele vejen herop og snakker lidt om Corvetten og ja. Så. Nå, hvad sker? Jeg skal sende og hive vindskulinen. Skal vi lige? Skal vi jo sørge for at den ikke kommer i vandet? Den er smart, den der, for den har sensor hele vejen rundt, så okay. den kan se alt, hvad der foregår. Ja, du kan se alle de der røde streger, der kom på den. Ja, det ved ikke, om du kan se, men der kom sådan røde streger hele vejen rundt. Det er, når den ser et eller andet ud af de der kameraer, der sidder på siden af den. Prøv at se. Se. Linse der. Så det er kun sensorkamera? Det er kun sensor, og så den der, det er så det rigtige kamera, ikke? Og hvis du så vil, sådan nogen som os, vi vil gerne filme sådan her, men din datter, hun vil nok hellere gøre sådan. Ikke den der, den anden. Hun vil nok hellere gøre sådan der. Nu skal den lige holde op. Nu skal jeg lige stoppe her. Nu vil jeg gøre sådan her. What? Så kan du skyde vertikalt med den, så du får vertikal video. Du kan bruge på TikTok og Instagram og alle de der steder. Så. Hej. Hej. Ja. Hvad så? Nu vil bare se dronen. Ja, det må jeg da gerne. Skal jeg flyve lidt med den? Nu skal jeg bare se. Nu bliver det vildt. Skal jeg passe på, at jeg ikke smider noget vandet her. Sådan der. Så skal jeg lige dreje den her rundt. Det vil være lidt ærgerligt, ikke? Det har jeg brugt. Ja, men dronen den overlever sgu ikke, hvis den. Det gør den, fordi at den har det godt. Hvis den blinker rødt, så er det tid til at... Så er det tid til at komme tilbage og få lidt strøm. Det var nok ikke så længe, inden den skal det.
Det er godt. Men det der, som vi snakkede om før, ikke? De der sensorer der, ikke? Den har sensorer hele vejen rundt, så hvis den møder et eller andet, så stopper den, eller så ændrer den bare retning. Er der kamera på? Ja, I kan se jer selv her. Bare se her. Du vink til den derude nu. Jeg lige prøve at zoome ind. Se. Se. Ja. Men kunne du også? Ja. Er det ikke sjovt? Jo. Sådan en skal I gå hjem og sige til jeres forældre, sådan en skal I have, så kunne I godt tænke jer. Jeg har snart fødselsdag. Ja, skal se, I skal have to, næsten så du kan dele en med din kammerat. Fætter. Fætter. Men der kan godt være kammeraten med sin fætter jo. Jeg har tre fætter. Ja, det har du. Nu flyver jeg lige ind igen, så jeg ikke så får problemer med. Nej, der var en lille båd derude, den kan vi lige fiske og se. Vi kan lige tage flyve og filme den. Vil du gøre det? Ja. Ja, det kan godt være, at de smider noget efter os, men det ved jeg ikke. Så må vi lige passe lidt på. Våge og tarp. Ja, man skal ikke være en idiot, når man flyver med drone. Man skal være en lille smule, tage en lille smule hensyn. Der er nogen, som godt vil bare have lov til at sidde ude i deres båd derude. Ja. Minibåd. Minibåd. Det var også fra Bingo med Hente Bure. Ja. Så se, hvor er han henne. Hvor kører han af? Skal se, nu laver vi lige noget fræk. Så kan se, han er der. Så laver vi lige sådan en rundt om. Så ser vi lige Active Track. Go! Skal se. Vi følger den efter. Prøv at se her, John. Ja, men det er kun fordi, jeg har en mikrofon i her. Ja. Så der er ikke ved at lyde i selve dronen? Der er ikke lyd i selve dronen, for det vil jo bare være brum. Ja. Det er smart. Så er du pænt om at følge ham. Så nu følger den efter ham. Kan du få den til at følge efter den der lille båd? Ja, det kunne jeg nok godt. Ja, han skal nok lige passe på med at gøre det, for det er noget, folk godt kan blive en lille smule irriteret over. Så. Sådan. Nu er den kommet langt væk. Ja, det var den. Så var den. Der var også nogle antenner og noget der, så nu må vi hellere få den tilbage, mens vi stadig kan få den ned, ikke? Det var lidt ærgerligt at miste den. Yeah. Det er der små du har vi vandet. Ja, for søren. Det går jo ikke. Jeg har alle mulige andre kameraer liggende i min taske, altså det går jo virkelig ikke. Det skulle være sådan, at når I... Hvad gør I? Går I på fritidshjem, eller hvad går I på? Anden skole. Ja. Første. Ja. Der kunne jeg godt være sådan noget, der hvor I, når I er færdige med at gå i skole, hvor man så kunne prøve sådan noget her. Det kunne jo være ret sjovt. Ja. Nu skal I lige trykke lidt og gå lidt tilbage. Så prøver jeg lige at lande den her foran os. Ej, det skulle den ikke gøre. Så nu kommer den ned sikkert. Ja, ja. Den har sådan nogle sensorer på hver side, så den kan se, hvis der er noget, så den flytter sig. Det er derfor, den nogle gange flytter sig. Det er, når den ser noget. Så. Men hvad skal man have? Skal man have certifikat for at flyve? Ikke for dem der. Ikke for dem der. Så længe du holder under 250 gram, så er det bare en fest. Det, som du vil. Ja. Så er det en fest. Nå. Ja, så skal du selvfølgelig faktisk, have for alt. Nej, det skal du ikke. Ikke hvis det er under 250 gram. Du behøver heller ikke engang en separat forsikring. Nå. Altså det er der ikke krav om. Det er der, hvis de bliver lidt tungere, ikke? Ja. Så er der krav om det. Hvor højt kan du flyve? 120 meter. Højere end kan flyve. Nej, jeg flyver ikke mere nu. Men 120 meter kan den flyve, og så kan du næsten ikke se den. Så er den helt oppe i luften. Har du prøvet? Ja, det har jeg. Der er også fløjet, når der er rigtig meget blæsvejr, så nogle gange så kan man slet ikke få den tilbage igen. Hvordan får den så igen? Ja, så må man flyve helt ned langs med jorden. For ellers så er vinden den er for stærk i forhold til, hvor kraftig dronen den er til at flyve. Ikke? Nej, det har jeg ikke prøvet. Oh. Jeg har set en flyve med drone i Helsing. Ja. Det var den, der fløj op i luften. Nu er den kommet ned, sikkert på jorden, til mig. Hvis man kan faktisk tage den til at flyve efter det der ski. Ja, det kunne man sagtens have gjort. Men nu valgte vi den anden lille båd derovre. Bare lige for at prøve det, ikke? Ja.